alle sammen. Hej til dagens video. Jeg tror, jeg har fået nogle likes. Men hvis jeg ikke har, så gør jeg bare den her video, fordi jeg godt vil have, at der er nogen af jer, der kommer ind på min verden. Så hvis I vil komme ind på min verden, så skal I bare skrive Aske. Kan I se det nu? Aske. Og så skal I lukke jeres verden op. Hvis I ikke ved det, så skal jeg nok lige vise det for jer. Lige sætte den her her. Og jeg sætter den ikke nu. Og så tager jeg lige den her. Og så er jeg inde på den verden. Og hvorfor jeg ikke behøver at skrive det, det er fordi jeg er den, som der cirka laver verden. Og så er I klar til at se det. 1, 2, 3. Så skal I loade op sådan her. Så skal I... Så skal I bare trykke på den der. Og så loader jeres verden op. Og så er I inde på min verden. Sådan. Færdig med videoen.